Hej. Lad os se, hvordan du kan få en af dine håndtegninger ind i Inkscape, og så ved hjælp af image tracing få den konverteret til en vektorfil, så vi for eksempel kan laserskære. Det første du skal have gjort, inden du åbner Inkscape, det er at tage et godt billede af din tegning. Og så skal du sørge for at have beskåret din tegning, så der kun er de sorte streger fra tegningen og det hvide papir som baggrunden. Jeg har forberedt sådan et billede allerede, og kan du tage og indsætte det i Inkscape, bare ved at drag and drop det. Så jeg tager mit billede og trækker det ind i Inkscape. Så får I et lille import vindue her, hvor I bare skal sige OK. Jeres billede kommer måske ind kæmpestort som det første. Husk at sætte låsen til, så I ikke får ødelagt størrelsesforholdet mellem højde og bredde. Og så træk jeres billede, så det passer. Når vi har billedet og har det importeret, så skal vi trace det. Det gør vi ved at højreklik på billedet og vælge Trace Bitmap eller tryk på Shift Alt B. Det åbner en lille Trace Bitmap menu herude til højre, som vi kan bruge. Hvis I har nøjes med at tegne jeres billede med sorte streger på en hvid baggrund, så er det bedst at bruge Brightness Cutoff. Brightness Cutoff bestemmer bare, hvor mørk en pixel skal være, før vi tæller den som at være inde i vores vektorform. Her vil det være stregerne på håret eller navnet i bunden. I kan hernede under vores Trace Bitmap menu se et preview for, hvad der er selected. Den her ser faktisk ud til at være ramt plet i første forsøg. Leg med særligt threshold indstillingen, til I får et billede, der ser godt ud, og tryk så på Apply, når I er tilfredse. Det kan være svært at se, at der er sket noget nu, men hvis I tager og trykker, og så flytter til siden, så kan I se, at der er faktisk placeret en vektorgrafik præcis oven på billedet. Nu er det vigtigt, at I husker at slette det billede, I har traced, for ellers når I eksporterer jeres SVG-fil, så følger billedet med. Så marker jeres traced billede, når I er tilfredse, og tryk på Delete. Når vi har traced vores billede, kan det være værd at gå ind og fjerne lidt støj rundt omkring eller rette linjerne til. Det vil jeg vise nærmere i en vektorredigeringsvideo, men bare lige hurtigt kan I gøre det ved at vælge vores vektorredigeringsværktøj heroppe, og så får I nu et overblik over alle de punkter og linjer, som det består af. Man kan tage og flytte punkterne, eller redigere Bezier-kurverne, der beskriver dem, eller helt gå ind og markere flere punkter og slette dem med Delete. På den måde vil jeg løbe rundt og tjekke detaljerne i jeres figur, om I er tilfredse med alting, og der ikke ligger noget støj rundt omkring, I gerne vil af med. Når I er tilfredse med hele jeres vektorfil, så gå tilbage til Selection-værktøjet, eller tryk på S. Og der er noget hernede også, der lige skal ryddes op. Den fjerner vi også lige. Sådan der, og Delete. Og nu er jeg tilfreds med den her vektorfil, så jeg skal bare gemme den som SVG ved at trykke på File og Save As, og så vælge et passende navn og gemme som en SVG. Save. Sådan. Så nemt er det at trace en tegning i Inkscape, hvis I har tegnet den med en høj kontrast imellem baggrund og forgrund. Det var det for tracing af håndtegninger. Hej hej.